Men så får vi brug for din hjælp. Vil du hjælpe den lille blåfodede sulemand frem til forestillingen? Glimrende! Vi har en opgave. Vi skal følge lille blåfodede Sule hen til balletten. Og nu tager vi fat på opgaven. Spænd sikkerhedsbælterne. Vi er singlet. Klar til affyring. Vi skal sørge for, at rumskib har masser af klappekraft. Læg hænderne på lårene og klap med os. Klap, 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 klap. Hurtigere. Klap, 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 klap. Ræk så armene op. Lige så højt som du kan. Og sig